God aften og velkommen til 21 søndag. Vi starter her altså aftenen med at dække urolighederne i Frankrig. Den franske konge blev som bekendt tvunget på knæ og indkaldt den 4. maj 1789 til stændermøde, som fandt sted i Versailles. Det var han nødsaget til på grund af de nylige demonstrationer og hærværk, som foregik i Frankrig. Det franske militær var nødt til at gribe ind for at kunne genoprette den sociale ro. Her er et klip fra vores tidligere nyhedsudsendelse af vores reporter i Versailles, hvor demonstrationerne var heftige i gaderne. Det er ikke lykkedes militæret at få demonstranterne til at falde til ro endnu. De har bredt sig rundt omkring og går rundt med de krav, som der er blevet udstedt fra repræsentanterne fra tredje standen. De er ikke tilfredse med måden, som økonomien i Frankrig hidtil er blevet ført på. Og i de her krav, der står der blandt andet, at de gerne vil have lov til at nedlægge alt det vild, som skader afgrøderne på marken, og som resulterer i mangelproduktion. Og de er heller ikke tilfredse med de høje beskatninger til herremændenes møller. Så generelt der ønsker de ændringer af deres arbejdsforhold, som vil give dem mere frihed og selvbestemmelse til at udføre deres arbejde. Og herefter går vi videre til et lille indslag om Paris og revolutionen, som indbefatter stormen på Bastillen. Efter tredjestandens magtovertagelse i landet og deres selvudnævnelse som nationalforsamling begyndte tropperne at trække sig sammen omkring Paris. Rygtet gik, at det var efter kongens ordre, da han ønskede at ophæve nationalforsamlingen. Et oprør brød ud i Paris, og byens våbenlager blev plyndret, så befolkningen kunne forsvare sig. Så hvis militærdelinger skulle vælge at angribe byen. Borgerne kunne være blevet bekæmpet inde i selve byen af den franske garde, men de var på oprørernes side og hjalp dem i stedet for. Den franske garde hjalp blandt andet ved stormen af den gamle Bastille-fængsel. En stor folkemængde forsøgte at trænge ind i det her gamle Bastille-fængsel, hvor der fandtes flere våben og ikke mindst store mængder af krudt, og de skulle bruge til musketererne. Vagthaverne i Bastillen havde forsøgt forgæves at holde angriberne ude, og kanoner fra garden hjalp, så mængden kunne presse sig ind. Den vagthavende officer, Marcus de Launay, blev af demonstranterne revet ud på gaden, banket, stukket ned og skudt. Da kongen hørte om begivenheder i Paris, beordrede han militært til at trække sig væk fra Paris, og Paris-revolutionen havde på den måde reddet nationalforsamlingen og dermed hele tredjestandens revolution. Og tak for det, Susanne Madsen. Nu har vi en ekspert i studiet med os. Velkommen til dig, Katrine Sundorf. Du er nemlig ekspert i menneskerettighedserklæringen. Og kan du kort fortælle os, hvordan den kom i spil? Ja, det kan jeg i hvert fald. Fordi nationalforsamlingen de vedtog i begyndelsen af august at afskaffe de gamle standsprivilegier. Og derved der ophævede man det feudale samfundsorden, som der havde hersket i Frankrig. Ja. Og den 26. august i 1989, der vedtog forsamlingen en erklæring om menneskerettighederne. Og den var inspireret af den amerikanske uafhængighedserklæring. Og den var også påvirket af de franske oplysningsfilosofer. Og menneskerettighederne de var i høj grad præg af individualisme og frihed for den enkelte borger. Og der var nu plads til at have forskellige meninger, selv inden for religion, hvilket jo overhovedet ikke var en mulighed for enevælden. Nej, det er interessant, og tusind tak for det. Ja, selv tak. Selv tak til Rita. Og vi stiller direkte om til dig, Marie Christensen. Du dækker forfatningen, og sig mig, Marie, hvordan er stemningen lige nu? God aften. Jeg må sige, for at kunne forstå stemningen, der er her lige nu, må vi lidt tilbage. Der har jo ikke været nogen hemmelighed, at den franske stats finansielle forhold stadig bliver værre, især på grund af deltagelsen i den amerikanske revolution, som den franske finansminister Jacques Necker havde som bekendt finansieret ved lån. Hans efterfølger, Charles Alexandre de Gaulle, fremlægger herefter i 1786 en omfattende økonomisk reformplan, der efter sigende skulle iværksættes for at undgå statsbankerot. Den møder modstand hos de privilegerede stænder og hos parlamenterne, der ud over at være domstole hævder, at kongelig lovgivning kun er gyldig, hvis den er godkendt af dem. Det næste, der sker, er, at Ludvig den 16. opløser parlamenterne, men han bliver dog nødt til at indkalde generalstænderne til møde i Versailles i 1789. Generalstænderne består her af repræsentanter fra første stand, hvor der er 291 gejstlige, anden stand, hvor der er 285 adelige, og tredje stand, hvor der er 578 borgerlige. Der har dog været uklarhed omkring, hvorvidt mødet skulle følge den gamle praksis, eller
hvor hver stand stemte samlet, eller om man skulle stemme per hoved. Det sidste gik tredje standen dog ind for, da den havde opnået dobbelt repræsentation. Og da kongen som bekendt ikke tog noget initiativ, proklamerede tredje standen sig som nationalforsamling og svor ved den såkaldte Bloodhust 3 dage senere, at de ikke ville skilles, før Frankrig havde fået en forfatning. Kongen gav op og beordrede de andre stænders repræsentanter til at slutte sig til nationalforsamlingen. Og nu står vi her, hvor den nye politiske orden er blevet fastlagt i forfatningen af 1791, der har gjort Frankrig til et konstitutionelt monarki. Ja, altså et indskrænket kongedømme med en grundlov. Den lovgivende magt er blevet placeret hos en valgt nationalforsamling, og det er netop blevet bestemt, at de såkaldte aktive borgere, altså de borgere, der er fyldt 25 og som betaler et vist minimumsbeløb i skat, har valgret til denne nationalforsamling. Dette har dog modtaget en del kritik fra underklassen, som er bønder, småborgere og arbejdere. Flere kilder bekræfter, at Ludvig modarbejder den demokratiske udvikling. Han sidder i skrivende stund på sit slot i Versailles, på afstand af det rebelske Paris, og nægter efter sigende at underskrive menneskerettighedserklæringerne og erklæringen om privilegiernes bortfald. Hvad, Marie Christensen? Det må du lige gentage. Det her, det er breaking news. Jeg, Jeanette de Krong, står nu her med de nyeste opdateringer omkring kongens situation. Kongen og dronningen blev taget i at forsøge at flygte fra Frankrig. De blev dog bragt tilbage til Paris. Men et år efter, hvor krigen mellem Frankrig og nogle europæiske lande havde gjort stemningen i Paris anspændt, stormede sanskulotterne ind den 10. august 1792 i Tuilerierne, hvor kongen opholdt sig. Nationalforsamlingen blev presset til at suspendere kongen og sætte ham og hans familie i fængsel. En måned efter brød sanskulotterne ind i parisiske fængsler og myrdede løs på fangerne i panik over udsigten til en invasion af Frankrig. Da kongen var blevet suspenderet, skulle der bruges en ny forfatning, og til dette blev der udskrevet valg til en ny nationalforsamling, som fik navnet Nationalkonventet. Den 22. september udråbte Nationalkonventet i Frankrig til republik, og de gik i gang med en ny republikansk forfatning. Dette har medført til, at man var i tvivl om, hvad man skulle gøre med kongen. Han er derfor blevet indledt i en retssag, og vi kan nu afsløre i dag den 21. januar 1793, at Ludvig den 16., den af Gud indsatte konge, hermed er blevet henrettet.